TV. Vi er Dyrfsø, og I ser TV Kurt. Urt. Så har vi godt spillet så.
Hvordan startede Dyreforsøg? Ja, vi startede med at spille i slutningen af karrieren. Med at spille os frem til begyndelsen med at spille. Det har vi gjort de sidste 2 års tid, simpelthen. Hvordan fik I fat i navnet? Jo, det var fordi, det er faktisk en rimelig lang historie. Det er fordi, vi var hjemme på scenen, der hedder onkel Ivan, en af vores onkler. Og så ringede telefonen, men han kunne ikke nå den, før han var ude i køkkenet. Så tog vi telefonen, og så vidste vi ikke rigtig, hvem det var. Så snakkede han om noget, der hedder Dyreforsøg. Han startede med at sige, at det hedder Dyrehospital, men det troede vi ikke på. Det er totalt urealistisk, det hedder Dyrehospital. Sådan noget. Så vi tænkte, det måtte være Dyreforsøg, han snakkede om. Og så havde han en masse gode idéer om noget musik, og så tænkte vi, dem snupper vi. Og han troede, han var sin gode tro om, han gav idéen videre til Ivan, men det var os, der fik idéen. Så vi har desværre ikke nået at udgive en CD endnu, så derfor så er det, vi har udgivet en single og et demobånd. Så vi kunne lige så godt have udgivet en CD, men det gjorde vi ikke. Det er vi i gang med. Hvornår kan vi så regne med at se den CD? Vi kan regne med at se det Ja, vi er i gang med at forhandle kontrakt på plads, ikke? Så det burde snart være i hus, og så vil vi begynde at indspille her så hurtigt som muligt, fordi det bliver ikke til så meget spilleri mere. Altså, vi vil gerne prøve at holde lidt en pause med at spille så meget ude, og så begynder vi op til studiet og gå i studiet her så hurtigt som muligt. Så det skal nok blive sjovt. Er det sådan, så I satser på at kunne leve af at spille? Ja, det kunne da være meget fornøjeligt, men altså, nu kan man ikke leve af dansk vand og rød sodavand og sådan noget, så det er jo som regel det eneste, vi får for at spille, men så ja, det kunne være en god ting i hvert fald, men lad os nu se. Hvordan kom du på det med din vokal og at synge på den måde? Hvordan kom du frem til det? Det var fordi, jeg var ude i øvelokalet, og så havde jeg slugt noget. Sådan et lille fiskeben. Og så begyndte min stemme at gå op og ned hele tiden. Og så blev jeg bare ved med det. Og så har jeg lyttet en del til dødsmetal, og så inspirerede det mig jo også på en eller anden måde. Eller også, jeg blev tævet af de andre til at synge. Det er ikke egen fri vilje. Hvad handler jeres musik om? Har I sådan noget større budskab, eller er det sjovt? Ja, det kommer an på, der er forskellige numre med forskellige budskaber. Der er et nummer som See For Yourself, der handler om at komme ned en morgen og have vandet helt for sig selv, men så løber ens naboen nøgen ned på bunden af havet. Og, så man skal passe på med, hvor tidligt man går ud og bader om morgenen. Tror du, den danske musikscene er meget kommerciel med hensyn til at signe? Tror du, der sådan kan blive plads til jer, og I skal blive sådan et etableret band, der kan sælge godt? Ja, det er svært at sige. Det kan godt være, at det er lidt svært at komme ind jo i den danske musikscene, men vi prøver så godt vi kan. Dog spiller vi ikke sådan noget så meget rockpræget musik, men vi prøver at komme ind og få en fod i døren. Så jeg håber, det ikke er en folde der. Du er ikke bange for, at I bliver mere kommercielle af at I bliver signet eller noget? Nej, det er der jo nogle folk, der har sagt, at vi bliver meget kommercielle, hvis vi signer med et større pladeselskab. Og så vil folk kigge på pladeselskabet, se på den lille label og sige, om de er på det pladeselskab, og så vil de, så er det mainstream og sådan noget. Men det tror jeg ikke gør noget i musikken, at vi er på et selskab, der kan få os ud til et større, bredere publikum. Det tror jeg ikke, altså. Det er bare sødt for folk, hvis de tror, at det gør noget. Det er heller ikke noget, som vil påvirke jeres musik? Nej, på en måde, altså. Vi er jo stadig det samme, altså. Det er jo... Andreas, kom og hjælp! Det går helt galt. Ej, vi regner med at starte til karate her foråret. Og håndbold har vi gået en del til, så det kan godt være, at vores indgangsvinkel til karate og ninjitsu og sådan noget, og thai-boksning og sådan noget, det kan godt være, at det får en lidt mere aggressiv indvirkning på musikken, så det kan godt være, at vi går hen og spiller sådan noget i stil som skulpturer og sådan noget, fordi altså, vores bassist, han har gået til ninjitsu i jeg tror, han er både der i 14-16 år eller sådan noget, så. Ved du, hvornår I skal ud og spille igen? Er der sådan en fast dato? Ja, vi skal spille nogle på Kapitalian. Ja. Der spiller vi. Hvordan kom I til at spille på Roskilde? Der startede bare sådan rygte. Altså, vi gik rundt til vores venner og sagde, at Dyreforsøg ville spille på Roskilde. Og så gik vores venner rundt og sagde til deres venner, og sidst var der en hel masse, der bare sagde, at jeg spillede på Roskilde. Så tænkte jeg, at Roskilde det var nødt til at booke os, fordi der var så mange, der sagde det. For ellers ville der ikke komme så mange på Roskilde. Så det er bare sådan, man skal gøre, man skal bare begynde at sige til alle, at man spiller på Roskilde. Så sådan kommer vi til Roskilde. Hvordan var det at spille over for så mange mennesker? Det har I ikke prøvet før? Det var virkelig fornøjeligt. Det var en sjov hyggeaften.
formiddag, kan man også sige. Men det var en dejlig oplevelse at spille på Roskilde. Det er et fedt sted, og der er mange gode mennesker at sidde og hænge med backstage. Altså Bowie rendte rundt og hente sodavand til os og sådan noget. Så. Er det sådan, så Escaping from the Zoo kommer på tur med igen? Ja, vi har prøvet at snakke med dem, men de har et faxnummer over i USA. Vi har ikke rigtig kunnet komme igennem og sætte vores manager på opgaven, men han kan ikke rigtig få fat i den. Det er noget med, at de er sluppet ud af kontrakten, simpelthen, så de er meget svært at få fat i. Så nogle af dem har været dyrepasser andre steder over USA. Jeg ved ikke, der er nogen over i Dunedin og sådan noget. På New Zealand er der også en af dem, der er fra, og han er dyrepasser derovre, så de prøver at kontakte den New Zealandske zoologiske have for at simpelthen få fat i Escaping from the Zoo, altså hvis de ikke er sluppet ud. Så, men de var da meget fornøjelige at spille sammen med, så vi fik aldrig rigtig hils på dem. Sådan er det en gang imellem, når man har travlt. Okay. Har du nogen sidste kommentarer til seerne? Til seerne, at skal blive ved med at spise sundt og dyrke noget sport. Yeah! Tak skal I have.